Fucking kylling i sushi. Thank you.
Hops. Du må hellere få den med. Skal jeg stille? Nej, lige før. Altså, hvor gik lige før? Ikke nu bag os. Vi skal bare lige ud her, ikke også, for at komme ned til toilettet. Du har din spændkår. Det hernede. Nej. Okay. Okay, ja, ja. Godt, tak. Nej. Og til højre. Yes. Ja, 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 ja. Godt. Fri. Sådan der. Godt. Vi starter på noget udløsningsmekanisme, så starter jeg på selve delen. Ja. Jeg skal lige bruge gaffa ind. Okay. Det skal jeg også bruge. Et stykke. Her. Tak. Er du god for alt, eller? Nej. Koldt eller varmt vand? Tag det kolde. Det er koldt, okay. Den kører vi herned under. Sådan. Så skal den her. Tapen. Tag den her. Der. Og bund. Der går snoren. Brænder her. Hvad siger du, Kåre? Ej! Jeg tror, den er god. Fjols. Og lige lidt til. Så har vi det spare på det grønne. Og skal ikke spares på det. Tapen. Den havde jeg der. Jeg skal den på her.
Vi er lige der, Kåre. Hey, lad være! Hvad siger du? Møgbarn. Jeg kan ikke høre dig, Kåre. Den skal ned langs gulvet. Jeg har lige kørt 40 meter slange ind over loftet. Ned langs gulvet. Det er meget bedre. Der ser man. Der er jo ingen grund til at hænge den her, Kåre. Ej, prøv lige at se. Gaffatæk, man ser det. Men man ikke har i hovedet, hvor man har i armene, Kåre. Heldig, jeg er så meget stærkere end dig. Det er heldig. Jeg er så meget klogere. Han danser og danser, og hvornår har Shatya nogensinde været det shit, altså? I vild med dans. Christ, mand. En til at tage til. Jeg synes, jeg har det faktisk overhovedet ikke sjovt. Ej, nu bare jeg mig. Simpelthen, altså. Hvor var fedt en gang, at der bare var nogen, som man orkede at snakke med. Ja, det er sindssygt. Der er tryk i kompressoren. Tak. Hvad står det? I fængsler i gang her. Jeg synes bare, det er så sløjt med drengene på ultra, altså. Og det er bare irriterende, når nu skal komme noget, altså noget nye også, ikke? At de så ikke finder nogen, ja, man tænker. Der er så ikke nogen, der er pæne. Mås, ja. Nå, har du fået snakket med ham, den nye Joachim der? Joachim? Nej, men jeg synes, han danser hele tiden. Det er sådan lidt svært. Det er bare lidt kikset, synes jeg. Altså, jo, det er bare sådan. Han står bare lige rigtig stille, vel? Altså, det er sådan tosser rundt hele tiden. Altså, bare, altså. Okay, vi har set, at du har underbukser på. Altså, jeg synes, at hans bukser hænger latterligt langt ned. Ja, det er sådan, prøv lige. Jeg ved, jeg helt ærligt i dag kommer til at overveje, om han måske aldrig havde hørt om mit bælte, eller hvad. Se mig, jeg kan danse. Gud, kan du ej danse? Altså, jamen, det er også bare sådan, okay, du var med på TV2's Vild med Dans for 1000 år siden. Altså. Jeg ved det ikke. Jeg synes i hvert fald bare, at han er bare sådan for meget. Jamen, det er bare sådan noget. Lidt okay, ligesom hey, Tim. Se mig. Jeg danser, ja, jeg danser. Sådan lidt, prøv at slappe af. Så ja, stop, danser du jo ikke, vel? Faktisk hold ligesom Tim. Ja. Ligesom om han ikke har fanget, at hvide cowboybukser ligesom hørte til i 90'erne, ikke? Ja, og så er det sådan lidt, hvad sker der med det hår? Altså, ja, undskyld mig. Kom nu, klip det. Seriøst, ikke? Kom nu, og så han lugter så grimt. Er det rigtigt? Er det bare mig? Er det, jamen, hvad er det, han lugter af? Musk. Det kan jeg ikke helt finde ud af. Det er sådan en mærkelig musk. Lugter musk. Men okay. Jeg synes ikke, jeg har fået nok med skarpe på. Jeg er ikke at farve ind hele tiden. Shhh!
Tænker du også på den lugt under armene, eller er du et andet sted? Jamen, det er mere sådan, hvis man lige, du ved, bukker sig ned foran ham, så lige, du ved. Og jamen, det er nok mere sådan, det er også fordi, han går der jo egentlig kun. Han går heller ikke i bad. Nå, tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Lidt ligesom Jakob Riising. Det er som om Risings hoved er ved at overtage hans hår. Hans hår, det, der er faldet så meget hår i. Hans pande er blevet så latterligt høj. Til MGP, der undrede det mig, at de ikke bare brugte hans pande som scene. Det tror jeg faktisk også, de overvejede. Gjorde de ikke det? Ja. Billigere i leje, eller det er den så ikke. Nej, det er jeg heller ikke sikker på, og den er måske lidt sværere at gå rent. Det havde mere gaskuffet over drengene. Jeg synes bare, at de er kedelige. Altså, der er ikke noget at se på. Jamen, det er... Dyr, altså dyr er så passé. Er det ikke rigtigt? Eller er det bare mig? Dyr var lidt mere ramachan, var det ikke? Jo, altså, jeg kan bare ikke forstå, hvad han laver på Ultra. Men er også bare sådan, stop nu, Sebastian. Ja. Og så er det utrolig meget med vand nu, ikke? Altså, dyr, der svømmer, come on. Ja. Det er sgu da. Ja, det er, I don't know. Det var, altså... Så er det bedre med Stikkelmand, ikke? Amen. Fanden en grund til, at de nørder, mand. Hvorfor er det mig? Jeg er helt ny. Hvorfor skal det gå over mig? Man skal tage godt imod det nye. Det lærer de. Det er da tagligt det. Pis. Slap nu af, ikke? Slap af med det der konfetti, bordbomber. Hvad holder det ud? Skal vi virkelig på plads nu? Så tager jeg nørderne nu. Men så tager jeg Joachim. Jeg overgår heller ikke Joachim. Jamen, han sidder aldrig på sin stol. Han står ude på gulvet og danser. Nej, det er fint. Så godt. Du kan bare... Den kan du tage. Ja. Okay. Jeg sætter mig over til dem. Men ja, det er kun tak. Halv time, så gider jeg simpelthen. Nej, jeg gider heller ikke snakke med dem. Ej, skal vi bare gå snart? Jeg håber, skal det videre til den der fede fest? Jeg tror, Stikkelmand har en bar et eller andet sted inde i byen. Jamen, det kan det godt være.
Ej, lad være nu. Der er brising igen, mand. Ja, fanden det der. Hold da. Hurtigt. Yes. Oj. Meget godt. Måske uden hue, måske. Nej, jeg klarer det ikke uden hue i dag. Med hue, det er også ligegyldigt. Det er ikke det, det handler om. Det er det, handler om, ikke? Jeg starter bare med at sige, starter uden. Jeg har altid fungeret meget godt faktisk i de der store billeder. Hey, for rygende. Så start. Godt starte med at sige, hello! Lidt højt. Det er meget godt faktisk. Meget godt. Starter bag. Hello! Og velkommen til Tim Terrys Talk Show. Ja! Yeah! Tim Terrys Talk Show. Yes, jeg havde den idé med skæg. Noget med skæg med skæg. Sjov. Skæg med døden. Kunne egentlig være meget fedt. Typisk Terry. Terrorism. Hey! Velkommen til Terrorism. Et program med Justin Bieber hver gang i en hel sæson. Det bliver godt der. Klar, øjenkontakt. Skal jeg elske mig gang meget, ikke? Så kører vi!
Thank you.
Nej, Tim. Sidder du nu her igen? Hvad laver du? Jamen, jeg finder på idéer. Hernede? Jeg tænker på. På et toilet? Jamen, prøv at det er fordi Jakob Stegel Joe, ikke? Han sidder og spiller computer ovenpå. Og Sofie, de sidder og laver sådan noget pigesnak-agtigt noget. Jeg må ikke være med, og jeg kan ikke følge med. Jeg vil ikke. Og så tænker jeg bare, dernede, det var meget stille og... Har lugt dig helt vildt? Ja, det vender man så rimelig ordentligt til, faktisk. Prøv lige, kan du ikke lige prøve at sætte dig ned? Fordi måske skal du lige høre. Jeg har nemlig lavet... Jeg har lavet faktisk en madidé, ikke? Den er længere op. Og du har jo madprogram, ikke? Det handler også om mad. Hvad fanden er den her? Der. Prøv lige at overveje et madprogram, ikke? Mm-hmm. Så for eksempel, så i stedet for at det var en pige, der var med, så hvis det nu var sådan en tyk mand, så spiller jeg klaver. Ja. Og jeg ved ikke, så jeg kan ikke rigtig bruge det der med klaveret sådan noget, bare meget sej, som det spiller klaver. Og så kunne han, så hver gang, så stod han bare dødsvede og lavede super tyk mad, ikke? Hver eneste gang. Der kunne være to tykke brødre i familie. Det er meget godt, ikke? Så kunne de have sådan, også fordi, hvis der er noget at sige, I vil med i TV, ikke? Så det der med, at når man laver sådan en, noget, som alle lige pludselig siger, det der en catchphrase, ikke? Så kunne det være sådan noget rimelig meget af, og så et eller andet ulækkert smør, for eksempel. Jamen, brødrene Price. Kender du dem? Ah, to tykke mænd. Det griner ikke sådan meget. Så, den er okay, den er ude, det kan godt se. Okay, quiz har jeg også. Mm-hmm. Quiz er det. Alle elsker quiz, så tænker jeg, alle elsker også penge. Ja. Så hvis nu det bare, at, jamen, prøv at høre, hvis nu det bare, at man ikke bare kunne vinde sådan noget 5.000, man kunne vinde 1 million kroner, ikke? Så høst, prøv lige at overveje, 1 million kroner, så kunne der være, at i starten vandt man et eller andet tagligt beløb, og så var, så kunne man også få kendte med. Og når så de kendte var med, så var spørgsmålet lidt nemmere, end når almindelige mennesker med, fordi de kendte skulle gerne vinde rigtig mange penge, ikke? Så, og så en, måske en vært, der sådan, så til sidste program, og så hver gang for at sådan hele familien Danmark, de blev sådan helt glade og sådan noget, ikke? Så kunne han sige et eller andet, sådan noget åndssvagt, sådan noget filosofisk, sådan noget, livet er en blomst, for eksempel, ikke? Men livets blomst springer ud hver dag, eller sådan noget, så drabbede alle, eller sådan noget. Hvad? Det hedder, hvem vil være millionær? Det er en god titel. Det er blevet opfundet. Hej, Sebastian. Hej, Arne. Hvor går det? Det var fint, stille og roligt. Jeg tænkte på noget. Ja? Troldspejlet. Nå. Er det ikke ved at være på tide, at det er en anden babymand, der har den? Det er en gammel far, ikke? Var det ikke noget for dig? For mig? Ja, du kunne sgu da godt være en værk for Troldspejlet. Jo, altså, hvem? Alle ville kunne gøre det bedre end ham, ikke? Ja, det er helt vildt. Han har også han har haft mange år, ikke? Ja, han har haft mange år, ikke? Men, det ved, hvad det betyder, ikke? Han bliver ikke yngre, det gør han ikke. Altså, det gør han ikke. Jeg hører, at det kan gå i virkeligheden. Den tager du. Ses! Vi ses. Tak.
Det var Sebastian. Sebastian. Hans idé. Har du set din seertal for nylig? Nej. Tag at gøre. Ses. Ja. Hej. Det var Sebastian. Det var ham, der synes jeg skulle være vært. Troldspejlet. Prøv at se det her. Det er marker. Prøv at se her. Jeg har lige skrevet dans her, ikke? Mm-hmm. Dans. Meget yay. Ja, det er sjovt. Ja, lige præcis. Dans er meget sej. Og så tænker jeg, hvis man nu lavede sådan et program, altså fordi dans er måske ikke bare sjovt, hvis det er bare dans, vel? Så skulle man lave konkurrence ud af det. Nej, hør lige. Lave konkurrence ud af det. For nogen til at, det kunne være sådan nogle, som næsten alle mennesker kendte. Altså ikke sådan, jeg tror ikke sådan, hvis man rigtig kendte, gider man nok ikke på sådan. Så kunne man danse vals og sådan noget. Men hvis man nu semi-nogen, ikke? Semi-kendte. Så kunne de være med i sådan en konkurrence omkring dans. Så kunne det køre altså virkelig lang tid, fordi de vil bare blive bedre og bedre. Måske, det ved jeg egentlig ikke. Så er sådan et panel, som er, de må godt være lidt freaky, de der dommerne der, ikke? Så kunne det køre, altså det kunne godt køre lang tid. Nærmest et år. For de blev rigtig gode, ikke? Så kunne det være sådan noget vild med vals. Tosset med vals. Vild med vals er bedre, ikke? Det hedder vild med dans. Det er en bedre titel, det har du ret i. Op, seriøst? Tim. Hvorfor skal vild med dans? Ja. Jeg er helt træt nu, faktisk. Det virker heller ikke. Vild med dans. Hvad med så? Okay, is i stedet for. Isdans. Vild med is. En acherontia. Hold nu op. En acherontia her i kælderen. Det er jo fantastisk. Bliv der. Bliv der. Ikke fyr. Bliv der. Ja, det er min billet til forsiden af Science & Nature. Sebastian Klein finder verdens sjældneste natsværmer. Hvor bliver den ikke var? Nej. Nej.
Jeg forstår ikke, at jeg har set nogle af de der programmer. Altså, nogle af dem. Det er fordi, det er voksen-tv. Nå! Ser du ikke det? Nej. Det er også lidt kedeligt. Helt kedeligt, faktisk. Hey. Ja. Thank you.
Ej, hold op. Hallo? Hallo? Hvad? Er det dig, Sofie? Hej, Sofie. Hej, hvad så? Hej, hvad så? Hvad laver du? Jamen, jeg mangler toiletpapir. Er det hårdt? Ja, lidt. Fik så meget på Elia i går. Ja. Hvad hedder det? Har du toiletpapir inde ved dig, eller hvad? Ja, jeg har lidt ekstra. Kan du ikke lige kaste lidt over? Jeg vil prøve at fyre ned over. Har du fået den? Nej. Den? Nej, jeg har ikke fået noget. Ej, seriøst. Ej, Sofie, kom nu, mand. Har du fået den nu? Nej, jeg har ikke fået... Nej, og det sviger. Kom nu. Nej, seriøst. Prøv lige at sige til, når du har fået den. Jeg kan jeg har ikke fået noget. Seriøst, jeg har gået til håndbold og alt muligt. Ej, men der kommer, der kommer ikke noget herind. Ej, den fik jeg tilbage i hovedet. Det var ikke godt. Det var heller ikke godt. Kom nu, Sofie. Ja. Sådan, nu fik du den. Nej, jeg har ikke fået noget. Seriøst? Nej, jeg har... Nu? Nej, jeg har ikke fået noget. Prøv, jeg tror, jeg har kastet 20 nu. Jeg tror, jeg har kastet 25. Jamen, hvad er det, der sker? Hvor dårligt boldøje kan man have? Jeg sidder lige herovre. Prøv at høre. Nu kan jeg tage hårdt. Åh, sådan. Fik du den? Nej, jeg har ikke fået noget. Jeg håber, jeg bare at tørre mig i blusen. Altså, helt seriøst. Kommer der noget herind? Den? Nej. Jeg har ikke ramt en eneste toiletrulle, og hvor meget har du kastet? 30? Jeg har kastet mindst 300 over. Ja, godt. Nu kan jeg bare gribe den. Så koncentrerer dig. Den skal ind i min bås. Den kommer nu, og jeg kaster den hårdt, og du griber den, Sofie. Ja, jeg gør det. 1, 2, 3. Gris! Hvornår har du kastet? Hvor fanden er alt det toiletpapir af? Prøv lige at høre, Sofie. Jeg har kastet det hele. Nu har jeg ikke engang noget til at tørre min egen røv. Jamen, det har jeg da... Nå, men jeg har fundet en løsning. Hvad sagde den, mand?
Ja, jeg sad herover, ikke herude. Nå, hvordan fik du tørret? Hvordan jeg fik tørret? Ja. Ja, jeg fik så ikke tørret, kan man sige. Jeg brugte bare hånden. Now it's clean. Jeg vil også, jeg vil også kunne ikke vaske fingre. Nej, det jeg finder ikke engang tørret mig overhovedet. Nå, okay. Det er lige meget. Kan vi ikke bare smutte? Jo. Hold kæft, mand, ikke? Ja, så røg den regnskov. Ja, ja. Nå, okay. Men prøv at vise. Vi nævner det bare ikke. Nej, men pas lige på med hånden, ikke? Nej, men det lugter ikke så slemt. Klap, mand. Hvad nu det? Den er låst. Det har jeg ikke set før. VIP. WC. Hvad fanden er du det for noget? Hvad? Det er noget nyt noget. Hej Jacob. Hej. Hvad så? Hvad er det helt? Det er noget nyt VIP. Den er låst. Nå, ja. Nå, man skal bruge sit kort jo. Har du ikke sådan et? Sit kort? Hvorfor? Hallo? Hvorfor har du ikke sådan et kort? Hvad? Jamen, hvorfor har du ikke sådan et VIP-kort? Det er fordi, at det gider jeg ikke have. Jeg sagde nej, sagde jeg til VIP-kort. Smut du afsted med dig, så...
Terontia. Juhu. Acherontia. Nej. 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 Ikke. Ikke. Tag det roligt. Tag det roligt. Kom her. Så. Hele vel. Nej, nej, nej. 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 Ikke. Hvad er den tjeneste natsværmer? Slå ihjel af Sebastian Klein. Det kan... Ja, det går lidt. Den her nye hjertestarter. Mega meget nemmere end at have med end den gamle i hvert fald. Det er også to nu, ikke? Det er bare en gammel historie, men jeg har bare hørt det med, når man beder sig, så får man skæg. Og nu har jeg så gjort det, siden jeg var 13, ikke? Kom nu, ikke? Det er ikke det store skæg, jeg skal have. Bare en lille smule skæg. Det er sejren, ikke? Så kører jeg. Hvad fanden gør du? Ah, prøv at gide at slappe af med det her. Tim! Hallo! Hvad er det, du laver? Jeg
hvad laver du? Du fik skruet, fanden. Du skulle ikke. Det der, det er ikke sjovt, Stine. Du kan ikke komme ind. Jeg står lige. Gid at slappe af. Kom. Ja, det er ikke sjovt. Man må ikke. Lad mig rulle der. Kom. Ej, en dårlig dag nu, ikke? Prøv lige at tørre dig munden. Du har så helt meget savl i munden. Ja. Nu har jeg bare det spørgsmål, som måske er lidt ude derude af retningen. Ja. Hvorfor drar han rundt med hjertestart? Og sådan der? Ja. Sådan har jeg det også. Ja. Så kommer der opfølgende spørgsmål, som er hvorfor, Kristine. Hvad så ærligt talt? Det synes jeg da bare, du skal være glad for. Jeg har faktisk en lille smule lyst til kage. Skal vi ikke have mad først? Nej, ikke i dag. Nej. Jeg forstår overhovedet ikke, hvorfor det var, at du skulle barbere dig. Du er ikke skæg for fanden. Ah, det er måske fordi, jeg barberer mig rigtig tit. Jeg tænkte over det. Jeg kan ikke rigtig mærke min højre balle, kender du det? Må se. Nej, der er ikke gået hul i hvert fald. Jeg har sådan en halv. Jeg halter. Har du det hele der? Yes. Det er helt væk. Er det ikke i Nej, hvor du er.
Tror du ikke, det passer? Sådan der. Eller hvis Stigman sætter sig om på det der, han er simpelthen for tung. Det går ikke. Lige lidt mindre par. Sådan her så. Og så hvis det så er Joachim, så... Så letter han nok lidt. 32 stænger dynamit, er det for meget til at lette Joachim? Det skal ikke være decideret farligt, det skal bare være sjovt. Altså, det skal bare, være sådan, når han sætter sig, så lige sådan her. Lige. Kan vi få ham til at gøre sig? Prøv det. Sådan her, så letter han lige lidt. Ja. Så skal han bare lige have... Tornado. Jeg kortslutter ledningen herovre, og så laver jeg til detonator. Det er en god idé. Anden ende. Sådan her. Ja. Kåre, jeg skal lige bruge din ene sok. Min ene sok? Altså detonator. Hå. Fy for satan. Den er styg. Emil, de er eltændte. Det er slet ikke farligt. Ah nej. Men. Hvorfor har vi til gengæld den her med, Emil? God at have. Hvis du det ikke springer, så kan vi rulle den ind under dig. Det er god backup at have. Altid godt at have en håndgranate backup. Og du har også taget din egen tape med, kan jeg se. Mm. Skal jeg lige bruge hernede? Skal du lige bruge noget tape? Hvad skal du gøre din tape? Bare sikre, at han går ind på det rigtige. Jeg tror ikke, han går ind på det toilet, hvor du har skrevet dit navn med lysrød tape. Sådan der. Og her. Så sjov du er i dag, Kåre. Og virker ikke på det toilet der, så tager han helt sikkert det her. Hvor meget fylder den der detonator? Ingenting. Den skal bare ned og ligge mellem... ned og ligge under brættet. Sådan, så det lige når han sætter sig på det. Lige præcis. Og så er der en ur på hernede, der lige timer det lidt. Så han sætter lige at sætte sig lidt, og så... Puh! Og så giver den her. Du får det der. Du får noget gaffetape til at sætte dig fast. Det snur. Sådan her. Kan du se? Yes. Sådan der. Og så i det, han sætter sin fine lille popo. En gaffetape skylder dig godt. Ja, det ser jeg aldrig. Ja. Sidste gang Joachim, han går og spiller smart over for os. Jeg kan danse. Ja. Vi kan lege med dynamit. Ja. Lige præcis.
Fucking kylling sushi.
Du må hellere få den med. Skal det spille? Nej, lige før. Så man gik lige før. Ikke nu bag os. Vi skal bare lige ud her, ikke også, for at komme ned til toilettet. Du har din spændkår. Det hernede. Nej. Okay. Okay, ja. Godt, tak. Nej. Og til højre. Yes. Ja. Godt. Fri. Godt. Hvis du starter på noget udløsningsmekanisme, så starter jeg på selve delsen. Ja. Jeg skal lige bruge gaffa ind. Okay. Det skal jeg også bruge. Et stykke. Her. Tak. Godt. Er det gode for os, eller? Nej. Koldt eller varmt vand? Tag det kolde. Det er koldt, okay. Den kører vi herned under. Sådan. Så skal den her. Tapen. Tag den her. Nu er den her. Jeg tror, den er god. Fjols. Og lige lidt til. Jeg vil spare på det grønne. Jeg skal ikke spares på det. Tapen. Den havde jeg der. Jeg skal den sættes på her.
Vi er lige der, Kåre. Hey, lad være! Hvad siger du? Møgbarn. Jeg kan ikke høre dig, Kåre. Den skal ned langs gulvet. Jeg har lige kørt 40 meter slange ind over loftet. Ned langs gulvet. Det er meget bedre. Der ser man. Der er jo ingen grund til at hænge den her, Kåre. Ej, prøv lige at se. Gaffatape, man ser det. Hvad man ikke har i hovedet, hvor man har i armene, Kåre. Heldig, jeg er så meget stærkere end dig. Det er heldigt. Jeg er så meget klogere.